Ej, nej, i hvert fald ikke lige så tung, som det vi er vant til, hva'? Nej, den er ikke så tung. Får man den sådan her? Ja, de kommer altid okay. De her transportkister her. Det letteste er, hvis jeg løfter kisten, så kan du tage stoffet fra. Mit navn er Dennis Tobiasen. Jeg er 39 år gammel og indehaver af byens bedemand her i Slangerborg i Græsted. Jeg hedder Susan Torgård Jensen. Jeg er 42 år, ansat som bedemand her hos byens bedemand. Ja. Sådan der. Fantastisk. Hallo. Som bedemand har vi utrolig mange forskellige opgaver. Jeg plejer lidt at sige, at det mindste del, vi har, det er jo reelt selve salgsdelen. Vi bruger måske 15, 18, 20 timer per dødsfald, så man kan sige, det er jo alt fra selvfølgelig vejlede omkring kiste, urne, skifteret, økonomi, tage fat på præster, hente personen. Det er jo en multiopgave, vil jeg sige. Lad os lukke, og så anderledes. Gør klar til Line, dekoratøren, hun kommer. Byens bedemand, du taler med Dennis. Jeg har lige hørt din telefonsvarbesked og kunne forstå, at din far han var såret ind. Han er død, ja. Er det noget, der er sket pludseligt, eller? Så når nogen ringer til os og fortæller, at deres mor for eksempel er gået bort eller død, så sker der det, at vi tager en samtale. Over telefonen får vi nogle personlige oplysninger, og vi aftaler, at vi skal mødes til en samtale enten her i vores butik i Slangerup eller Græsted, eller hjemme privat hos familien, de pårørende. Det er jo sådan, Rante, vi skal mødes for at snakke om nogle af de praktiske ting, altså her. Hvor er I henne nu? Vi er hjemme hos jeres mor, ja. Hvad siger jeg til, hvis jeg kigger ned til jer om et kvarter 20 minutter? Hvordan vil det passe jer? Godt, vil jeg kigge ned til jer lige om et kvarter 20 minutter så. Det var en datter, der ringede, at hendes far var afgået ved døden på Hillerød sygehus. Og de ville spørge, om jeg har mulighed for at komme ned og snakke med dem her om et kvarters tid også. Så jeg har lige fået de mest nødvendige informationer. Vi har fået hans navn og CPR-nummer, adressen også, og ægtefællen er stadig levende også. Når vi tager afsted ned og snakker med folk, så har vi altid en samtaleseddel med, som vi kalder det, hvor vi har alle de spørgsmål på, som vi skal igennem også. Navn, adresse, CPR-nummer, hvor personen død hen, nogle ønsker om præst, blomster, trompetspil, en solosang. Der er mange ting, som folk har lyst til også. Vi snakker med dem omkring noget sammenkomst bagefter med kaffe. Skal de ned på krogen? Er det noget, de vil holde privat? Man skal huske på, det er trods alt ikke så tit, at folk har behov for en bedemand. Så når de endelig står og skal bruge en bedemand, så skal det bare fungere. Tryghed, det er det vigtigste element, vi lige har. Og ved at skrive det ned, jamen, så er vi sikre på, at vi tager det op fra og ned, og så har man fået det hele med os, så man ved, at alt er på plads også jo. Der er jo kun et skud i bøsen, så derfor skal det bare fungere første gang, og det ved vi, det gør, når vi har vores seddel på her jo. Så jeg tager ned og får en snak med dem og en kop kaffe, og så får vi lagt tingene på plads, hvordan det skal køre alt sammen derfra. Jeg er startet op på opgaven for dag. Vi skal lige tjekke ugen igennem, hvad vi skal. Ja. Vi har Niels Lavn Kirke her kl. 12, hvor jeg har lavet en ilægning her kl. 9.30. I dag skal vi ud og hente Norman. Norman er en ældre herre på 89 år gammel, som er død nede på Hillerød sygehus. Og der skal vi ned og hente ham. Og derefter kører vi op til Slavn Kirke, hvor han skal blive sætteret lidt senere i dag. Skal vi ikke sadle op og komme afsted? Jo. Yes. Lad os gøre det, jeg tager den her. Og jeg har pakket en kiste, så rustvognen står klar. Super. Godt. Godt. Jeg er åbnet. Vi er klar til at køre. Line, vi skal have det lidt på højkant. Har vi sadet for det? Super. Ja. Måske lidt. Godt, godt. Vi takker mange gange. Så kører vi. Det vi skal, det er, at vi henter ham, lægger ham ned i kisten også, og med en lille dyne, han ligger på en lille pude, inden vi lukker kisten til og kører til Slangerup. Det er jo en ældre herre, kan man godt sige. Han er fra 1924. Fedt. Så må man godt sige, så det er en af de gode, ja, som vi plejer at kalde dem. Er der nogen, der ikke er nogen ting, han skal have lagt med kisten? Har alt det, han skal med, det ligger deroppe. Det er der. Ja. Mange folk synes jo, at det sværeste arbejde som bedemand, det formoder de jo, er tit, at det er at være omkring den døde, se den døde, nej, og røre den døde. Men jeg vil sige, nej, det synes jeg ikke er det sværeste. Vi er vant til det jo.
Altså, vi ser det som, det er jo, vi er jo begge to meget afklaret med døden. Ja. Det er jeg ser det heller ikke som et dødt menneske på den måde. For mig er det stadig et menneske, der ligger og igen skal herfra på den fineste måde. Vi har været en form for et internt kodeks om, at når man tager afsked med et menneske, om det er jo ikke så tit familien er til stede. De fleste gange, der er det enten Susan eller mig eller os begge to, der står og lægger personen ned i kisten. Det er ikke så meget folk, de er med til at lægge kiste her, hvor vi er. Så det er os, der gør det. Og jeg vil lidt pleje at sige, at det skal være sådan, familien skal kunne til enhver tid ringe til os og sige, at vi vil gerne ned og se vores farmor i kapellet. Og så skal man gå ned, åbne kisten, og så er alt bare i orden. Hun har det pæne tøj på, som der er aftalt. Alt skal være, hun har en lille dyne på, en lille blomst. De ting, der er, tegninger fra børnebørn, alt skal være i orden. Ja. Så siger vi god rejse. Jeg har tænkt mig, at du varmer op, mens jeg drak kaffe. Man skal gøre det med det bedste. Ej, det er det. Så. Jamen, lad os gøre det så. Ja. Så er vi klar til blomster. Ved I, hvor langt de er? Eller de er på vej? Okay, super. Ellers ringer vi lidt efter, man kigger klokken, så alle folk er kommet. Jeg ved også bare, nogle gange så har folk svært ved at finde parkeringspladser også, ikke? Så vi ringer lige et par minutter ekstra, så alle folk er. Når folk er kede af det oppe i kirken, så er der ikke rigtig nogen gylden regel for, hvordan man kan trøste folk. Oftest er det bare lidt at vise empati og forståelse. At man lige går til dem, giver dem et kram, eller lige sådan bare sådan... Ja, skulderen bare sådan... Bare vis, man er. Jeg skal bage på, hvad var det, højre hånd forrest. Så det må være på fødderne af ham jo. Ja, det er altså hovedet er altid den del, der er tættest på alteret. Sådan ja, er det. Det ikke. Og det er jo gammelt at kigge op, men vi bager med fødderne først, som man siger jo. Og så holder jeg med rustvognen lige herude foran her, og så bærer vi ud, og så kører det stille rundt der. Så vi plejer at være med på sidelinjen hele tiden og følge med. Det plejer at lykkes, så skal nok også gå i dag. Ja, det går nok også. Ja, det er helt sikkert, det er. Jeg skal nok komme et stykke på det. Ja, lige præcis, ja. Så det klarer vi fint, ja. That David played, and he pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fourth, and the major lift, the battlefield composing, hallelujah, hallelujah. Det sværeste for folk omkring en dødsfald, det er punkt 1, når de får beskeden om, at deres far er død. Punkt 2, det er, at når man går ind over dørtærsen til kirken, når man ser kisten, den står lige der. Og træerne der ude ved rustvognen, det er der, det først går op for folk. Det er også derfor, at man ser folk op i kirken, at de har det rigtig svært deroppe. Det er svært ved at bare være til stede.
Fordi det er to så hårde elementer inden for en halv times tid, som man skal kunne rumme. Og det skal man være forberedt på jo. Ja. Og det fortæller vi også folk. Han vil altid være lidt hos dig, ikke også? Jeg synes, det gik godt, og musikken passer også godt til, som vi snakkede om, når du skulle synge til dig. Ja, det var rigtig fint. Så det var en god dag. Så er det på krematoriet at stille kisten af, og så er det rigtig fint. Jeg kan komme ud til et ægtepar, der måske har været gift i 50 år, hvor der konen er død. Så spørger jeg manden, hvad er din kones yndlingsblomst? Det ved jeg faktisk ikke. Men kan alle kvinder ikke lide roser? Skal det være en bisættelse eller begravelse? Ej, det ved jeg ikke rigtigt. Hvad plejer man? Det er så berøringsangst et emne her, at de ikke har været inde på det. Så der er vi begyndt at rette fokus. Tag den svære samtale. Vi kommer gerne ud og hjælper med det også. Vi kommer ud til flere ægtepar og snakker med dem og siger, jamen, har I tænkt over, hvordan og hvorledes det er? Tit omkring et dødsfald, når vi sidder med samtalen, folk siger, vi ved det ikke, hvad vi skal. I får lige en brochure med, den hedder Min Sidste Vilje. I skal lige udfylde et par stikord. Det hjælper jer den dag, I står og skal bruge det. Og man ved aldrig, hvornår man skal bruge det. Når den dag kommer, så ved de alle de praktiske ting, det skal køre sådan her. Men så har de bedre tid til deres sorg og til at bare fokusere på hinanden som familie. Rekvirer pjæsen Min Sidste Vilje. Det anbefaler helt klart alle folk.